mine damer og herrer, Jesper. Duran. Var det lige noget for sådan en gammel 80'er-dreng som dig, Soulchuck? Ja. Jeg vil sige med det samme. Altså, hvis der var en eller anden ungdomsbond, skulle lave sådan en film med juniorbond, så skulle det altså være dig. Det er helt vildt. Sikke meget karisma, du har. Det er så utroligt. Svær sang. Svær sang. Jeg synes, du gjorde det fint, Jesper. Tak. Tak. Pernille? Jamen altså, nu taler vi om karisma. Er det dem, du har fået kæresteprøve, eller hvad? Det er bondpigerne. Det er bondpigerne. Det der egentlig er, nogle gange så glemmer jeg at lytte efter, hvad der sker. Altså, jeg glemte egentlig lidt at lytte til nummeret. Svært nummer, det har du ret i. Men i dag, der fik jeg bare sådan en flashback til allerførste gang, jeg hørte dig synge. Det der med, at du har i en alder, i så ung en alder, har du en meget personlig stemme. Altså, det er faktisk ret vildt, altså, at en ung mand har så personlig en stemme, så tidligt. Altså, det, jeg fik bare flashback til vores allerførste møde, og... Coldplay. You know I love you, Mr. Bond. Junior Bond.
Juniorbolle. Ja, ja. Hvad med dig? Rikke, lapper du også lige Jesper her? Ja. Så? Jamen, det er jo en drøm, der går i opfyldelse, fordi jeg var kæmpe Duran Duran-fan, og så jeg glæder mig så meget til, at Jesper skulle gøre det her. Og det, der er så fantastisk, at du kan gøre det med så stort overskud, og altså give det så meget karakter og personlighed, som er dig. Uden overhovedet, at man mister grundstammen af dig, kan du stå og lave big band crooner så troværdigt, at jeg tror ikke, der er et sted i verden, folk ikke vil falde for det der. At du er simpelthen et unikum. Nej, hvor er det blot. Det var gode, flotte, flotte ord her. Ja. Hvad er ligheden mellem dig og James Bond? Det var det længste øre. Tøjet. Og charmen. Ja, okay. Der er jo kun 5 tilbage nu her i konkurrencen. Der er virkelig hård konkurrence. Hvordan er stemningen mellem jer? Jamen, jeg synes ikke, at stemningen har ændret sig så meget siden. Altså, vi ved godt, at det begynder at blive tight nu, men altså, vi holder jo bare mere og mere hinanden. Okay. Så det er ikke noget, vi går og tænker over. Dejligt. Hvordan var det at synge med Big Bandet? Jamen, det er en helt anden lyd. Jeg troede aldrig nogensinde, at jeg skulle få lov til at spille med et Big Band. Men det har du lige prøvet.